Jamen her der står vi foran det hus, jeg har bygget. Et hus tæt ved Hvidovre Havn. Det er et hus til min egen familie, men jeg vil ikke kun bygge et hus. Jeg vil også prøve at vise, hvor miljøskånsomt man kan bygge, uden at man går på kompromis med komfort, indeklima og æstetikken. Æstetikken, der vil jeg gerne have et forholdsvis skarpskåret hus, altså et monolitisk udtryk, hvor facadebeklædning og tagbeklædning er et og samme materiale. Jeg har så valgt en Areco klikfaldsplade, som her er i en 50 cm bredde, hvor vi ser de her false og så med en mikroprofil indimellem. Der var ingen tvivl om, at det skulle være en klikfaldsplade, men at det så skulle være den her mikroprofil, hvor vi har de her små buk, mindes nærmest om sådan små sinusbuk i. Jamen, det er gjort af både æstetikken i det, og så giver det også noget styrke. Så små buler, jamen, de kommer ikke særlig nemt i den her plade. Jeg synes, det er rigtig spændende at arbejde med et materiale, som man kan bruge altid, det vil sige både på taget og facaden, og rent faktisk også som inddækninger. Så vi har kun det her ene materiale og giver en meget, synes jeg, spændende og rolig facade samtidig. På sydfacaden så laver vi de samme dybe inddækninger rundt om vinduerne, simpelthen for at give en passiv solafskærmning. Nu kommer de her baner de kommer jo i fuld etagehøjde eller i den fulde længde på taget, så man får lagt ret mange kvadratmeter på ret kort tid, hvor de jo klikkes i den ene side og skrues i den anden. Skrues i en halv omgang tilbage, og så er det egentlig det. Så jeg tror også selv, at tømrerne, som gik på pladsen, de var ret overrasket over, hvor hurtigt det egentlig gik.